underligt, at nu står jeg her og skal kaste lort på Sisse Babette? Ja, men altså, jeg skulle have lort i hovedet, og de var meget søde faktisk, rekvisitten. Havregrynene og hvordan de blendede og sådan noget, sådan, så det skulle være så lidt dårlig en oplevelse for mig som muligt. Men det, der er ret vildt, det er, at det var jo super appetitligt, man kunne have spist det. Ja. Men fordi altså, man hopper ligesom på den, ja, det gør synes jeg, man. Når man spiller scenen. Jeg synes, det var så ulækkert, ja, at få det i hovedet. Og jeg føler, at det var som om, jeg nærmest altså, jeg kunne lugte, og det, ja, er altså hundelort er en ting, men menneskelort. Ej, det er så ulækkert. Der er noget ydmygende i, at det var min lort, jeg skulle kaste. Præcis. På, ja, en eller anden måde var det sgu lidt sådan underligt, at nu står jeg her og skal kaste lort på Sisse Babette.